Jo, alle sammen, det har man her i dag, så vil jeg gerne lave en hurtig videoblog omkring, hvad der er sket de sidste par måneder. Beklager, jeg ikke har lavet nogle videoer, men problemet har været, at mit kamera her, eller kameras oplader, den er gået i stykker. Jeg har prøvet at lade den sammen rigtig mange gange, og det har fungeret, altså, men problemet har også mere været, at min kamera, den har lav batteritid, altså den lever ikke særlig længe mere, og den kan kun op til 20 minutter ad gangen, så jeg overvejer måske at købe et nyt kamera, men det har altså ikke penge til, så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Men uanset hvad, hvis I kunne lide den her kvalitet på den her kamera her, jeg bruger nu, altså som er min mobilkamera, så kom en kommentar i kommentarsektionen, så jeg vil blive rigtig glad for det. Og om jeg skal fortsætte med at lave den her type video her. Så lad os snakke omkring, hvad der er sket. Jeg startede på UCN her i februar, University College Aalborg, som datamatiker på tredje semester, hvor vi nu lærer omkring C#, som er meget service client orienteret, hvor vi lærer lidt omkring det, og så hvad arkitekturen den er, og hvordan den fungerer. Og så lærer vi også omkring, hvordan distribuerede systemer de bliver lavet i C# i Visual Studio, hvor vi blandt andet bruger WCF, Windows Communication Foundation, tror jeg det hedder. Og selvfølgelig bøgerne, altså, når de kommer ned i beskrivelsen forhåbentlig. Og hvis I har nogle spørgsmål, så still dem endelig. Det næste, det er Computer Networks and Distribuerede Systemer, hvor vi lærer meget teoretisk omkring, hvordan det fungerer med hensyn til proxystakken, men vi har en applikationsniveau, som er alle de der klientniveauer og sådan noget der, og så har man for eksempel datalink-niveauet, som er selve kablet, kortstråden, hvordan det fungerer og sådan noget der. Det lærer vi jo meget omkring, og det er meget teoretisk tungt, og det er en af de få fag, som jeg synes, der er rigtig svært, men jeg tror også, det er generelt alle de teoretiske, som jeg har det virkelig svært ved. Og det næste, det er webprogrammering, som er HTML, JavaScript osv., hvor vi lærer lidt omkring det. Og det er sådan set det. Det er meget alle de her fag her, de er meget praksisorienterede. Det er en erhvervsakademisk uddannelse, det her, det er tematisk uddannelse. Så hvis man er til en praksisuddannelse, jamen så gå efter den her uddannelse. Hvis man er til mere teoretisk uddannelse, hvor man er boglig, klog, jamen så går på universitetet, og det giver også god mening. Det er sådan meget logisk tænkt. Universitetet, det er meget bogligt. Der er nogle erhvervsuddannelser, og det her er en erhvervsakademisk uddannelse, så der er lidt af det sådan halv-halv-agtige ting. Men jeg synes, det var nemt, mest fordi, at nu har jeg lært så meget teori omkring alle de her ting her, så synes jeg i hvert fald, at det er meget nemmere for mig at forstå koncepterne og bruge dem til noget. Men jeg har stadigvæk svært ved den her CDS, altså computerdistribuerede systemer her, hvordan det fungerer helt præcist. Men jeg ved ikke helt, hvad man skulle gøre, udover at prøve på at læse op på stoffet og prøve at bruge alle de læringsteknikker, jeg har lært op til nu. Men det bedste måde, jeg lærer på, det er at bruge dem i praksis. Det er at tegne billeder eller lave figurer og på den måde at forklare, hvordan det fungerer. Det er sådan set det, jeg er bedst lærer ved. Så igen, hvis jeg har nogle spørgsmål, så still dem endelig. Men ellers, det var sådan set det overordnede ting. Jeg laver også nogle andre hobbyprojekter, f.eks. et spil og sådan noget der, hvor jeg vil forhåbentlig prøve at ligesom beskrive min proces, men jeg er ikke kommet så meget i gang i det endnu. Og jeg vil helst ligesom bruge min egen tid på det. Og en anden problem, det er også, at jeg ikke har det bedste udstyr til at kunne optage de her ting med. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre der. Men ellers så er der ikke skat særlig meget. Jeg prøvede at komme ind i animere manga community i Danmark, hvor jeg forhåbentlig kan være mere med til de forskellige kunstdejer og sådan noget der, når nu jeg har lidt mere tid til det i hvert fald, og jeg har en fuld struktur over mit liv nu. En anden ting, det er også, at jeg har så mange meninger og holdninger, jeg gerne vil give ud til folk. Altså lige nu er der for eksempel Hassan, som har lavet de digte der, og er debattør og har lavet bogen og sådan noget der. Så jeg synes, det er interessant at se, hvordan det fungerer, og hans meninger og holdninger, hvordan de egentlig bliver projekteret ud til folk. Jeg har så mange meninger omkring ham, og det vil jeg helst lave en anden video med i hvert fald. Men uanset hvad, så var det sådan set det, jeg havde. Og igen, hvis I har nogle spørgsmål, så still dem endelig. Nu skal jeg lige se, om der er noget andet, jeg kommer i tanke om. Tror jeg ikke, der er. Men ellers så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I har set mine videoer, og forhåbentlig så vil I se mine andre videoer. Og vi ses til næste gang. Peace!